så vil jeg egentlig bare gerne starte med at sige tusind tak for, at I har inviteret mig og gad at høre på mig. Det er super fedt, at der er nogen ude, sådan, hvad skal man sige, uden for hvad skal man sige, de arkeologiske kredse, jeg normalt kommer i, som viser interesse for noget arkeologi. I det her tilfælde, så skal vi jo snakke om noget biologi og noget arkeologi. Ja, det er super fedt. Det er rart at blive hørt på, og der er nogen, der gider at høre, hvad man har brugt et halvt år eller et helt år på at lave. Så jeg synes også bare, at vi så småt skal gå i gang. Lige en lille... Jonas, måske lige før du går i gang, måske kan du fortælle, hvem du er og hvor du kommer fra. Yes. Jamen det kommer faktisk ind i min... Okay, det kommer. Super. Ja, vi kan jo springe direkte til introduktionen af mig selv. Som sagt, så hedder jeg Jonas, og jeg er uddannet KMA i forhistorisk arkeologi. Jeg blev færdig sidste sommer. Det er en uddannelse, jeg startede på i 2010, hvor jeg startede på min bacheloruddannelse. Efter jeg lavede min bacheloruddannelse færdig, så var jeg ude at arbejde som arkeolog i et par år. Jeg startede på RUC på naturvidenskabelig basis, droppede ud, startede på nanoscience på HCØ, droppede ud, tog tilbage og arbejdede som arkeolog, og tog så til sidst tilbage for at skrive min kandidat i forhistorisk arkeologi. Og det kom så egentlig af, at på det tidspunkt, hvor jeg droppede ud fra nanoscience, der åbnede der sig nogle muligheder inde på det, der nu hedder GLOBE, det der var det gamle... Ja, det hed vel egentlig ikke rigtig noget, men Center for Geogenetics, hvad skal man sige, afdeling for proteinforskning, åbnede op for nogle muligheder for, at jeg kunne komme derind og skrive speciale. Og i stedet for at tage en BSc i nanoscience og en kandidat i biokemi for at lave arkeologiske proteiner, tænkte jeg, så var det meget hurtigere at bare gå tilbage til mit gamle fag og lave min kandidat på den måde. Og man kan sige, hele årsagen til, at jeg overhovedet er faldet over, hvad skal man sige, det her sindssygt interessante felt mellem arkeologi og biologi, kommer sig af, at jeg i løbet af min bachelorstudie og kandidaten tog nogle tilvalg, blandt andet i biologisk antropologi, det vil sige, hvordan vi studerer det menneskelige skelet, aldersbestemmer, vurderer køn, ser på sygdomstegn osv. Nogle kurser i zooarkeologi, som jo handler primært om, hvad skal man sige, dyr og menneskers tilknytning og samspil, hvordan mennesket udnytter dyr, husdyr osv. Og så tog jeg nogle kurser inde på geogenetik i Ancient DNA, hvor jeg fik smag for de her proteiner, der var relativt nye på det her tidspunkt. Det var stadig sådan lidt up and coming, og det skal jeg love for, at det blev årene efter. Så der kan man sige, der fik jeg ligesom snuset længe nok, og fik ligesom hænder ned i materien på alt det her bionams, og fik blod på tanden til, at det var noget, jeg skulle arbejde videre med. Og det endte med, at jeg skrev et speciale, som jeg afleverede sidste år, på Saxo Instituttet og Globe Instituttet, med titlen Zoomsing In on Sheep and Goats, Wool Production During the Southern Scandinavian Late Iron Age and the Potential of Biomolecular Methods. Og det er egentlig det, jeg har tænkt mig at tage udgangspunkt i dag, med afsæt i, hvad skal man sige, et af delformålene i mit speciale, som jo ikke kun handlede om, hvad skal man sige, biomolekylære værktøjer, som vi kan bruge i arkeologi, men det handlede også en del om, hvad er konsekvensen af nogle af de resultater, vi kan skabe med de her værktøjer. Det kommer jeg også lidt ind på, men det er jo klart, det er fyldt meget i et speciale, der skal afleveres på Institut for Arkeologi, ikke? Men delformålet, som jeg også snakker om i dag, hovedsageligt, det handler simpelthen om at vurdere ved hjælp af de her proteiner, om vi overhovedet kan stole på de, hvad skal man sige, old school metoder, vi har til at adskille får og ged. Og det er et kæmpe problem, eller det har været et kæmpe, kæmpe, kæmpe problem i arkeologien, at får og ged, når du tager alt kødet af og bare kigger på skelettet, at så er der nærmest ikke noget, der adskiller sig, medmindre du har et helt kranie, og det har vi desværre sjældent. Så der tog jeg kontakt til Globe, og fik ligesom sat et speciale i gang med udgangspunkt i den her problematik.
De værktøjer, som jeg fik lov til at arbejde med, falder ind under den paraplybetegnelse, som vi kalder paleoproteomics, eller proteomics. Nu skal jeg ikke sidde og mansplaine en flok biologer, men hvad kan man sige? Proteomics er ligesom proteinets sidestykke til genomics, hvor genomics, der kigger du på, hvad skal man sige, den samlede arvemasse i en organisme. Så kigger vi her, der kigger vi i stedet for at kigge på generne, så kigger vi på de proteiner, der bliver udtrykt i mit tilfælde, et særligt udvalgt, hvad skal man sige, arkeologisk materiale. Og de informationer, vi kan få ud af at kigge på de her proteiner, det er de mangfoldige. Altså, at vi kan lære en frygtelig masse om diæt, hvad har folk spist, deres patologi, hvis man er rigtig skrab og også blander lidt noget tung bioinformatik ind, så kan vi også få rigtig mange informationer om fylogeni, og så kan vi, som i mit tilfælde, få rigtig meget at vide om, hvad er det rent faktisk for nogle dyr, vi sidder og kigger på. Og det tænker jeg lige, jeg vil komme lidt ind på nu. Jeg skal også lige huske at sige, at der er en grund til, at vi arkeologer er blevet rigtig glade for proteiner. Ikke fordi der er noget i vejen med DNA. Proteiner har bare nogle fordele. For det første, så varer de simpelthen, de holder længere. Nu er der lige blevet publiceret et mammutgenom, der er det 1 million år gammel, eller 2 millioner år gammel, eller sådan noget. Frygtelig lang tid. Men det er også det er DNA bevaret i en mammut, som har ligget altså fuldstændig permafrosten, og altså været fuldstændig, nedbrydelig, altså lukket ned. Det har ikke, der har ikke været noget som helst ild til stede, det har været iskoldt, det har virkelig været så tæt på, så godt bevaret som noget som helst organisk kan være. Men proteinerne, der kan vi simpelthen bare se længere tilbage i tid. Jeg tror, det ældste publicerede protein, altså de, eller samling af proteiner, vi ligesom har i, inden for mit felt i hvert fald, er den der fugl med den lange hals, ostrich, hvad hedder strus. Det er nogle proteiner fra et strusseæg, som kan dateres til sådan noget 4 millioner år tilbage. Tidshorisonten, jeg arbejder med her, er bare kæmpe, kæmpe stor. Så har vi den fordel, at proteinerne ofte er sværere at slå stykker end et DNA-molekyl. Så vi kan også finde bevaret proteiner i steder, hvor DNA normalt ikke vil være til stede. Og så har vi den kæmpe fordel, at der er meget mere af det. Der er også meget DNA i en organisme, men proteiner finder vi bare altså over det hele. Det er simpelthen, at vi vælter rundt i proteiner i arkeologien. Vi har bare været for sene, eller vi har måske ikke været hurtige nok til at opdage, at vi faktisk, det flyder med protein over det hele, som vi i virkeligheden bare kan samle op og begynde at kigge på. Og så lige nøjagtigt, den metode, jeg har arbejdet med, har den kæmpe store fordel over DNA, når det kommer til for eksempel at finde ud af, om noget er fugl eller fisk. Det er, at det er sindssygt billigt. En Zooms-analyse, som er den metode, jeg kommer til at snakke om nu, koster, jeg tror det er mellem 3 og 5 euro. Så det er, hvad det er 20 for en artsbestemmelse. I modsætning, så koster det flere hundrede kroner at lave en DNA-analyse. Det er hurtigt. Det er en dags arbejde i laboratoriet, og så tager det den tid, det tager at sende en prøve til Cambridge for den analyseret og få svar tilbage. Done. Og så er det simpelt. Og det er vitterligt så simpelt, at en arkeolog uden nærmest særlig meget laboratorieerfaring kan lære at foretage de her analyser i løbet af et par dage. Det er ikke sværere end det. Jeg vil næsten tro, at i et ordentligt køkken, der kunne du fandme komme langt. Det er virkelig simple teknikker, vi arbejder med her. Der er også færre ting, der så går galt af min erfaring med simple procedurer. Jeg sagde lige før, at der var nogle ting, som de her proteiner, de så kan bruges til. Og jeg vil gerne lige gå lidt af det igennem, så man ligesom kan danne sig et billede af, hvad det er for noget materie, vi ligesom har hænderne ned i her. Og et af de store, meget store områder, det er
tandsten, eller dental calculus, som er blevet et ekstremt populært materiale at studere med de her proteinværktøjer. Og det er det, fordi for det første, så det her tandsten, de her proteiner, de sidder i, de danner sådan en sindssygt hård, hvad skal man sige, altså matrix, og fanger de her proteiner rigtig, rigtig godt, og danner de her hårde belægninger rundt om proteinerne, sådan set beskytter dem, hvilket betyder, at et skelet kan være fuldstændig, blottet for bevaret DNA, men tandstenen kan være fyldt med bevarede proteiner, og det er bakterielle proteiner, det er proteiner fra, hvad folk de har spist, det kan være fra indåndingsluft, du kan da finde, det er så ikke, men du kan finde solpartikler i de her tandsten fra, hvis folk de har siddet indenfor i et hus og indåndet røg og sådan noget. Alt muligt gode informationstunge ting og sager kan blive aflejret i de her tandsten. Et godt eksempel er et sæt vikinger fra en landsby, der hedder Tjerby, som blev udgravet her for en del år siden. Men der blev lavet nogle analyser af deres, netop tandstenene i deres tænder. Der kunne man se, at tandstenene var fyldt med beta-laktoglobulin, altså fra mælk. Så vi kunne se, at de har indtaget mælk, men ikke alene kunne vi se, at de har indtaget mælk. Vi kunne se, at de har indtaget mælk fra kvæg og fra får eller ged. Så vi er faktisk nede i et detaljegrad, hvor vi kan se, om folk de har været, haft præferencer for den ene eller den anden type mælkeprodukter. Vi kunne også se, at de havde havre, simpelthen, artspecifikke proteiner for havre fanget i deres tandsten. Og lige nøjagtigt de her mælkeproteiner har været et kæmpe, kæmpe område. Den ene artikel er blevet spyttet ud efter den anden siden 2012 stykker eller sådan noget. Fordi man fandt ud af, at ved overgangen til... Man gik ud fra, at når man indfører landbrug et sted, når du går fra at have en jæger-samlerøkonomi til at have et landbrug, hvor du har når du bofast, og du har domesticerede dyr og så videre, at så må der ske et eller andet med din diæt, og en af de ting, man har postuleret, det var, at når man fik det her kvæg, jamen så udviklede man som samfund automatisk laktasepersistens, altså evnen til at fordøje mælkesyre. Og det interessante er, at det kunne man se ikke var tilfældet i nogle af de her bundesten eller publikationer, man har undersøgt. Man kan se, at de har indtaget mælk, fordi man finder lerkar og sådan noget, der har været fyldt med mælkeproteiner og sådan noget. Man må have lavet det til ost eller et eller andet, som har haft en lav mængde laktose, fordi når man kigger på deres både deres gener, så kan man se, at jamen, de har ikke de her alleller for altså laktasepersistens. I hvert fald ikke i særlig høj grad. Og i deres tænder er der er en lille smule af det her beta-laktoglobulin og så videre. Men det der er interessant, det er at når man så går fra bundestenalder ind i bronzealder, så stiger både antallet af de her alleller for laktasepersistens markant, og vi ser markant flere mælkeproteiner bevaret i tænderne. Og så kan man sige, hvad skyldes det? Skyldes det ene det andet? Altså skyldes det, at man simpelthen bare drikker en masse mælk, og så dem, der bliver dårlige, de må så ryge ud af genpuljen, eller hvad? Og det er der ikke umiddelbart noget, der tyder på, men det, man ser samtidig, det er, at der kommer lige pludselig befolkningsforandringer ind i, Nordvesteuropa, ned fra de centrale stepper, ned omkring Sortehavet, som simpelthen tager de her tilpasninger med sig. Så man kan sige, de her proteiner kan analyser af proteiner af de her tandsten kan så støtte op om genetikerne og også arkeologernes
hvad skal man sige, teorier om, at, at der kommer nye folk ind her ved, ved overgang til bronzealder. Så det, det, at vi kan få en lille smule ud af, af et par proteiner, kan faktisk være med til at fortælle en, en meget, meget større historie. Og det synes jeg personligt er vanvittigt interessant. I Tjæreby, de her vikinger, der kunne man også se, at de har været udsat for, altså de har haft tandkødsbetændelse, simpelthen ved at være fundet til stedeværelsen af, af de her altså bakterier, som er forbundet med, hvad skal man sige, tandsygdomme, og i særdeleshed, hvad hedder det, tandkødsbetændelse. Og så vidt jeg husker også, hvad hedder det, herpes, altså mundherpes, går jeg stærkt ud fra, når man finder herpesbakterier i munden. Og de har også et, hvad hedder det, et udtryk, som kan fanges med, med de her proteomics-værktøjer. Og når det kommer til, til sygdommen, så er et rigtigt, det en af de studier, der fik mig til at, at hoppe på limpinden, det var de her mumier, som jeg har taget et billede med af her, fra Peru, mener det Peru, Dulalaco-mumierne i Andesbjergene, som er blevet offret på et tidspunkt i 1500-1600-tallet eller sådan noget, som er blevet sat op på toppen af et bjerg, efterladt til at dø. Den ene af de piger, jeg mener det er tre individer, to piger og dreng, er blevet ramt af lynet undervejs. Hun er simpelthen sådan et kæmpestort brandmærke på brystet, så der har været dårligt vejr imens. De har munden fyldt med kokablade, så man mener, at man simpelthen har bedøvet dem, og så smidt dem op på, på en bjergside, hvor de så er blevet efterladt for at dø. Men det interessante er, at de her mumier er så godt bevaret, at da man undersøgte dem, så kunne man se, at der simpelthen sad spyt ned af deres kinder osv. Og det spyt, det har været fyldt til randen, også igen med, med rigtig, rigtig lækre ting og sager. Og ved at kigge på, hvad for nogle proteiner, der har været udtrykt i det spyt, har man kunne se, at i den periode, de har siddet derop og, og var ved at dø, der er de simpelthen, der er deres krop simpelthen været i gang med at nedkæmpe en tuberkuloseinfektion. Og en, en særlig tuberkulosevariant, som er forbundet med kvæghold også. Og her igen kan man sige, der har proteinerne en, en vis fordel over, over DNA'et, fordi vi kunne sagtens, man kunne sagtens tage en DNA-analyse og så, og så finde, hvad skal man sige, spor efter de, den her bakterie, der, der giver tuberkulose. Men den bakterie kan sagtens være i kroppen i lang tid efter, at hvad skal man sige, vedkommende ligesom har været syg af tuberkulose. Men med de her proteiner kan vi rent faktisk se en igangværende immunrespons i det øjeblik, hvor, hvor det her individ, eller de her individer har været ved at dø. Og det ville vi aldrig nogensinde have fået, hvis vi kun havde taget en DNA-prøve af, af det her spyt. Så havde vi kunne konstatere, at ja, vedkommende havde tuberkulose, men i princippet kunne vedkommende have haft tuberkulose for 6 år siden. Men nu kan vi rent faktisk se, at de har haft det i dødsøjeblik. Og det synes jeg, det synes jeg var, personligt var helt sindssygt. Så der besluttede jeg mig for, at det var, at det var proteiner, jeg skulle, jeg skulle kigge på. Og det er, det er et kæmpe værktøj at have, når vi kigger på sådan noget som for eksempel mumier, som i forvejen er de her altså nærmest snapshots af, af fortiden. Ikke? Altså man kan se på, på billedet her, det ligner jo en 16-17-årig pige, der bare ligger og sover. Ikke? Så udover at det kan give os noget sådan rent videnskabeligt, så kan det også bringe os tættere på, på hvad skal man sige, vores, vores fælles fortid, eller i det her tilfælde nogle folk i Andes. Lidt mere hardcore biologisk retning, så har vi også kunnet hive ind på Globe, hive nogle protein ud af maljen fra en kæmpe abe, Gigantopithecus blacki, som er sådan en overdimensioneret orangutang, som rendte rundt på jorden for 2 millioner år siden, indtil for cirka 300.000 år siden. Og den har været, der har været en diskussion om, hvordan, hvor den hører til, sådan rent fylogenetisk, men ved simpelthen at hive proteiner ud af emaljen på sådan en tand fra sådan en Gigantopithecus, er det blevet slået fast, at de rent faktisk er en søsterklade til, til moderne orangutanger. Og det er noget af sådan det sidste nye, det der, hvad skal man sige,
opløseligheden af de informationer, vi får fra proteinerne, er ved at være, at vi simpelthen kan nærmest erstatte en DNA-analyse med et protein. Det er ikke min forse, jeg synes bare, det er super interessant, og jeg tænkte, det var sikkert noget, nogle af biologer sikkert blev glad for at høre, at sådan noget kan vi også bruge til. I den anden båd, så har vi Denisova, mennesket. Det er en menneskeart, som uddøde sted mellem for 30.000 år siden og måske 15.000 år siden. Det er sådan lidt diskuteret. De har eksisteret, startet med at dukke op for 160 år siden. Der har netop analyser af proteiner fra præcis den kæbe, der er billedet her, været det eneste redskab, man har kunne bruge til at fastslå, hvor den kæbe stammer fra. Fordi der er ikke et gram DNA bevaret i den kæbe der. Men tænderne og kæben har været fyldt med proteiner, der har kunne fastslå, at der er tale om en særlig variant af Homo sapiens, eller hvor Denisova nu ligger. Det er sådan lidt en diskussionsting. Men i hvert fald de her Denisovaer har vi fået identificeret for første gang uden for Sibirien, udelukkende ved hjælp af proteinanalyser. Og nu skal jeg også lige passe på, der er masser af tid. Den metode, jeg personligt har arbejdet med, den hedder ZOOMS, eller ZOOMS, og det er en forkortelse for Zoo Archaeology by Mass Spectrometry. Den er udviklet af en fyr, der hedder Michael Buckley, og nogle kolleger, blandt andet Matthew Collins, som var min co-supervisor på mit speciale. Tilbage i 2009 lå det sådan endelig færdigt. Det har været, jeg tror, de første forsøg på ligesom at udvikle metoden blev publiceret tilbage i 2004 eller sådan noget. Så det har ligesom været undervejs i et stykke tid, men det lå ligesom færdigt. Grundarbejdet var ligesom færdigt her i 2009, så det er en relativt ny metode. Og det er stadig en metode, som jeg personligt venter på, bliver gjort til et standard værktøj i arkeologien på siden af Carbon 14 dataen, fordi det er en godsend. Hvis man ved en lille smule om, hvad det koster at få analyseret ting og sager på museer og sådan noget. Altså en zoo-arkeolog, der skal artsbestemme en bunke knogler, skal jo have en timeløn på. De tager jo flere hundrede kroner, mand. Og det her med det her værktøj har bare gjort zoo-arkeologerne nærmest overflødige, fordi det kan ikke gøres billigere end med den her metode. Og det den ligesom baserer sig på, det er kollagen. Og kollagen er super fedt. Kollagen er det protein, der er mest almindeligt i kroppen overhovedet. Jeg tror, at det er op mod en tredjedel af alt protein i kroppen udgør sig af kollagen. Og så er vi så heldige, at hvis man ikke kender til kollagen, så er det sådan et lækkert fibrøst protein, som ligger i den her triple helix struktur bygget op af de her polypeptider. Og udgør et, hvad skal man sige, sådan strukturelt fundament i blandt andet knogler, og det gør at det er sådan et allesteds nærværende protein, som vi er rigtig glade for at få fingrene i vores knogler. Der udgør de en kæmpe stor andel, altså 60% af alle vores knogler består af mineraler, det er fosfat og calcium og sådan noget ting. Sådan nogle kedelige mineraler, som vi som jeg personligt ikke kan få så meget ud af. De sidste 40% er så vand, og så de her strukturelle altså hvad skal man sige bærende elementer, hvoraf kollagen udgør 90% af det her. Så det er 90% ud af 40% af vores knogler, der bare er kollagen. Og det betyder, at for sådan en kranie her, som korsmusemanden, en jægersmand, der kom lidt uheldigt afsted en gang for 5.500 år siden, han fik en benpil i næsehulen og omkom. Hvorvidt det er ham selv, der er skudt ned i hovedet på ham, eller om han er blevet myrdet, eller om det har været en vådeskudsulykke, det er svært at sige. Men når man kigger på sådan en kranie der, og så trækker de 60% fra,
så er der stadig meget kranie tilbage. Og vi har, det er jo ikke bare kranie, vi har tænder. Vi har til med en benpil, som også består af nærmest halvdelen af kollagen, eller en tredjedel af kollagen. Altså, der er rigtig, rigtig meget kollagen, der ligger og svæver rundt og ligger i vores montor på museerne og sådan noget, som kunne være rigtig interessant at få fingeren i. Måske ikke lige i kraniet her, fordi altså, vi kan godt se det fra et menneske, men jeg er ret sikker på, at der ikke er nogen, der har fundet ud af, hvad den der benspids, den er lavet af. Og det kunne være alt muligt. Rådyr eller vildsvin. Vi har eksempler på benspidser fra Holland, som er blevet analyseret med SUMS, som lige pludselig viser sig at være menneskeknogle. Så who knows? Det kunne være, det er sådan nogle ting, der ligger og flyder rundt, som egentlig bare skal undersøges. Så har vi de her basser, det er tænder, det er fra får eller ged. Nu skal jeg jo ikke kunne, det skal jeg jo ikke kunne sige, fordi min tese er, at man ikke kan se forskel på dem. Og tænder er ligesom resten af, hvad skal man sige, kraniet eller ansigtet, et kæmpe reservoir til kollagen. Det består af stort set kun af dentin og emalje, og af dentinen der er 20% ren kollagen. Og så i emaljen sidder der faktisk også nogle informationer, som vi gerne vil have fat i. Det er blandt andet amelogenin, X og Y, som vi kan bruge til kønsbedømmelser. Men det tror jeg lige, at jeg nævner lidt senere. Det er rigtig gode ved tænder, det er netop, at al kollagen, alle proteinerne sidder der i, er fanget i de her robuste, hvad skal man sige, altså den her skal af tand. Og emaljen er jo det hårdeste biologiske materiale, vi overhovedet har, så det beskytter rigtig godt mod tidens tand og mod nedsigninger i jorden, og så er tænder bare noget, der flyder over det hele. Jeg har ikke talt på, hvor mange dyretænder, man graver ud i løbet af en dag på sådan en arkeologisk udgang. Så de er rigtig fine at få fat i, og de giver en frygtelig masse information. Så det er det ideelle materiale at undersøge. Så har vi bloddele, også fyldt med protein. Og vi har også kollagen i vores bloddele. Det her er så et stykke hjerne, der er over 2.500 år gammel fra England, bevaret i en mose. Og sjovt nok, så er hjerner et af de bloddele, der aller oftest er bevaret af en eller anden mærkelig årsag. Det er tit sådan noget, at man finder et fuldstændig afpillet kranie i en mose, og så sidder der sådan et lille stykke hjerne indeni. Men det kan også være sådan en fyr som ham her, det er Ötzi, den berømte ismand fra Alperne, 3.400 før Kristus. Også et dejligt eksempel på et sted, hvor vi kunne få en masse kollagen ud til en, i det her tilfælde ville vi nok heller ikke være interesseret i en artsbestemmelse, men det kunne være en permafrosten hund eller nogle af de mammutter, som vi ser, der bliver hævet op fra isen i Sibirien og sådan nogle ting. Det kan også være altså vi kan også sagtens forestille os, at der er dele af knogler, der dukker op et eller andet sted i isen i Nord-Norge, hvor der sidder en lille fli af hud på, som vi kunne være interesseret i at finde ud af, hvad, hvor det stammer fra. Og så til sidst, den anden store i, hvad skal man sige, SUMS-regi, det er læder og skind. Det her, det er kappen fra Hullermose. Det er en kvinde, der bliver lagt i mose for lidt over 2200 år siden. Og bliver pakket ind i den her kappe. Og en af mine kolleger, Louise Ørsted, lavede sin PhD for 5 år siden, eller sådan noget. Hun undersøgte den her kappe med egentlig samme formål som mig, finde ud af, om de gængse metoder til at artsidentificere de her skindstykker holder vand, når man sammenligner med hvad skal man sige, biomolekylære artsbestemmelse. Og det viser sig selvfølgelig, de mikroskopiske analyser holder ikke stik overhovedet. Stort set hele kappen, så vidt jeg husker, er lavet af lammeskind. Og så er der nogle af delene, hvor man er så heldig at kunne finde serum albumin fra sådan noget foster serum albumin fra kalv. Så vidt jeg husker, så er kalven ligesom, hvad skal man sige, fået skiftet alt det her fetale serum albumin ud med almindelig albumin.
efter 6 måneders alder. Så her man faktisk kunne sige med stor, stor sandsynlighed, at en del af den her skindkappe må være lavet af skin fra en kalv, der ikke er ældre end 6 måneder. Og den sidste super fede ting er også relativt nyt, det er, at man har fundet ud af, at vi kan rent faktisk tage prøver med zooms, uden at skade det materiale, vi tager prøver på. Når det er sådan, at vi kigger på sådan noget som en tand, for eksempel, hvis vi skal tage en prøve, så skal vi ind og skære i den. Normalt, så vil man skære en lille smule af roden af, eller en lille smule af emaljen, afhængig af, hvad det er, man er interesseret i. Men nu har vi faktisk fundet ud af, at hvis man tager et helt almindeligt viskelæder, og lige rengør det i noget etanol og noget bleach, og så lige bare lige visker på sådan et stykke pergament, for eksempel, så vil de elektrostatiske kræfter imellem pergamentet og på den ene side og viskelæder på den anden simpelthen trække kollagen med ud på de her viskelæderfnuller, som hedder Erdu på engelsk, har jeg fundet ud af. Jeg tænker, at sådan noget, det har et navn, men det har det. Og dem kan man simpelthen analysere på fuldstændig samme måde, som hvis vi havde en lille fli af en knogle, og få en artsbestemmelse ud af det. Så vi behøver ikke engang skære i pergament. Og faktisk kan man gøre præcis det samme med sådan en Ziploc bag, og så lægge en genstand dernede i, for eksempel af ben, for eksempel benpilen fra Porsmosemanden, der jeg viste tidligere. Så kan man lige ryste Ziploc bagen, og så kan man skære et lille firkant ud, og så kan man se, om der er noget kollagen, der har hvad skal man sige, bundet sig til posen. Fuldstændig ligesom, når man tager en ballon og knyder den med sit hår og sætter den fast på væggen. Det er det samme, der foregår. Det er sindssygt smart. Men så kan vi lige pludselig begynde at tage prøver af ting, som enten er mega sjældne, som der måske kun findes et eksemplar af, eller ting, hvor vi ligesom ikke rigtig er den ene eller anden, så er anden årsag, har lyst til at skære i det. Og det ved jeg er noget, som er blevet meget populært i, jeg mener, Australien på, jeg vil ikke kaste et universitet efter, men der sidder nogle australier og er blevet rigtig glade for, at det her det kan lade sig gøre, fordi nu kan de rent faktisk få lavet nogle analyser af nogle af de, hvad skal man sige, skeletdele og dele, de har tilbage fra nogle af de her tasmanske tigre, ikke det hedder, thylacine, som man før helst ikke har ville udlåne og skære i, og sådan noget. Men nu kan man rent faktisk begynde at sample dem, uden overhovedet at prøven den tager skade. Det er jo en kæmpe fordel, især hvis man, ja, som sagt, arbejder med noget, som der måske kun findes en til en af i hele verden. Selve metoden, den er super simpel. Det kræver en prøve. Hvis ikke man har de her viskelæderstumper, så er det typisk i størrelsesordenen 10-30 mg af for eksempel en knogle. Den placerer man i en sådan bufferopløsning af ammoniumbikarbonat, meget simpelt, hjortetaksalt stort set. Så kløver man proteinerne, som man trækker med trypsin. Det er også rimelig standard. Og så er det egentlig bare spotte de her oprensede proteiner på en sådan en Malditoff spotting plate. Og så sende den til analyse. Det gør vi i København, der gør vi det ikke, hvad skal man sige, lokalt. Det gør vi i Cambridge, og det har noget at gøre med, at vi har adgang til massespektrometer, men de her massespektrometer, der er noget med noget kalibrering og sådan noget, hvor man simpelthen har besluttet sig for, at det er fandme bare smartere, at vi har dedikeret Maldi-maskiner i Cambridge, der altid er kalibreret og sådan noget, så kan vi sende vores prøver derover, så får vi svarene tilbage efter en uges tid, eller sådan noget, hvor bare tryk, der nu lige er på. Det havde været meget hurtigere, hvis vi havde haft vores egen massespektrometer på Globe, der var indstillet til det, men det er det ikke. Men det er ligesom sådan, det foregår. Det er som sagt ekstremt simpelt. Det var simpelt nok til, at jeg kunne lære at gøre det hen over et par eftermiddage, og nu kan arbejde med det alene. Så egentlig ikke, det er egentlig ikke så farligt. Det er ikke rigtig noget biologi, man sådan rigtig kan skære sig på heller, fordi altså, det er begrænset, hvor meget der kan gå galt, medmindre man sidder
og decideret spytter ned i sine samples, så er sandsynligheden for krydskontaminering og så videre også relativt lav, hvis bare man er nogenlunde påpasselig. Så det er også en metode, der har en meget stor succesrate. Og vi kan analysere ting, der normalt vil se altså hæsligt ud at kigge på. Eller hvad skal man sige, hvis en zoarkæolog skulle kigge på en knogle, ville de måske ikke kunne finde nogle diagnostiske kriterier. Men med den her metode, der selv det, som vi havde, som vi måske ville have overvejet bare at sende til destruktion, lige pludselig kunne give en masse relevant information. Jeps, ja. Og det er sådan ligesom også simplificeret, hvad det er, der foregår. Man har sin kollagen, som bliver kløvet af trypsin. Og de her kollagen, det har, afhængig af hvorfor et dyr det kommer fra, så har det nogle små variationer i aminosyresekvensen, hvilket betyder, at når trypsinen går ind og arbejder, jamen så kløver den, de her peptider i forskellige længder. Og med forskellige længder, så får vi også forskellige masser. Og masserne af de her peptider er så dem, vi går ind og måler på og kigger på i massespektret. Egentlig ved meget simpel metode, så kan vi adskille, om den her prøve kommer fra ko, eller fra får, eller fra en ged. Og det er egentlig det, vi ser her. Det er masserne af nogle af de her diagnostiske peptider. Det er klart, der er alle mulige, altså der kommer alle mulige udslag i de her massespektre. Jeg viser også nogle lige om lidt. Men der er ligesom nogle diagnostiske peptider, som vi kigger efter hver gang. Og der kan man ligesom se, at dem nede i 1105 dalton, altså det er jo peptider, som er typiske for både i det her tilfælde får, ged og ko. Men hvis vi går op og kigger på omkring 3017 ved foråret, så kan vi se, at der er faktisk et peptid, der adskiller sig mellem får og får ged, og som er lige mellem får og ko. Og igen op i 3033, så kan vi også se en vis forskel mellem får og ged. Og det er lige nøjagtigt de to peptider, som jeg kigger efter, når jeg skal adskille de her spektre. Fordi oftest så er du ikke i tvivl om, i det her, du vil aldrig, med bare et semitrænet øje, vil du ikke have svært ved at adskille for ged og ko. Så det er egentlig bare for at prove en point, at jeg har taget koen her med. Men som sagt, for ged vil du simpelthen ikke kunne adskille ordentligt. Og sådan der ser et massespektrum ud. Dem laver vi i MMAS, som er sådan en super nice freeware-program, der også er sindssygt nemt for sådan en IT-illitterær arkeolog at sætte sig ind i. Den viser ikke, på spektrum her kan vi ikke se alle de diagnostiske proteiner. Faktisk kan man, nu tager jeg lige den for ged også, det skulle være med den der. Ja. Der kan man faktisk ikke se den her 3033 3093 peptid, men det må I bare stole på, den er der. Der er udslaget ikke så nødvendigvis så stort, at det kom med i de her spektre. Men hvis man kigger for eksempel her på den fra K, så kan man se, at der er nogle tydelige meget markante forskelle. Så det er egentlig bare, vi har også automatiserede systemer, der gør det her, men når man sidder og arbejder med det på den måde, jeg har gjort, så er det sådan set bare at sidde og se, hvad er der peptider, og så plotte dem ind i et Excel-ark, og så se, om man kan få nogle matches. Så det er super intuitivt, super nemt, og som sagt, super hurtigt. Alle mine samples fik jeg artsidentificeret i løbet af et par timer, ved simpelthen bare at sidde med det. Det havde jeg ikke kunne gøre, hvis jeg skulle sidde og kigge på knoglerne enkeltvis, og se på knoglefremspring, og bredde og længder, og sådan noget, eller på tænder, for den sags skyld. Det ville være fuldstændig umuligt for mig at gennemføre sådan noget på den tid. Men for ligesom at komme tilbage til materien af mit speciale,
mit materiale bestod af en række underkæver, som på forhånd var blevet artsbestemt af en zoarkæolog, og enten kategoriseret som får, som ged, eller som ovicaprin, altså enten eller. Og de stammede alle sammen fra fire lokaliteter i Sverige, Lötköping, som er en produktionsplads fra jernalderen, hvor man har i meget, meget stor stil lavet tekstiler. Vesterkarby, det er også noget lignende, sådan en vigtig handelsplads. Ølsjø, også en mindre produktionsplads. Og så Nebberør, der er en bådgrav, hvor der ligger en enkelt ged i, som vi tog med bare sådan lidt for sjov. Fordi der vidste vi, hvad det var, der ligesom skulle dukke op. Så det var lidt en kontrol. Og det, der ligesom er kernen, det er, som en fyr, der hed Reed, sagde for ja, det er 60 år siden, the greatest obstacle to an analysis of the origin and spread of prehistoric sheep and goats is my complete disbelief in the validity of most of the published identifications. Og man kan sige, det var ligesom mit mantra igennem hele specialet. Fordi når man læser de her artikler, som beskriver, så skal du kigge på længde- og breddeindekset på den bagerste kindtand, og så kan du med nogenlunde overvejende sandsynligt sige, at det er enten får eller ged. Altså så er vi lige pludselig ude og snakke bittesmå nuancer, hvor jeg vil næsten vædde med, at de her nuancer i tændernes størrelse for eksempel kan forklares ud fra, altså hvad er det for et miljødyr lever i, hvordan bliver tænderne slidt, og hvordan udvikler kæben sig, hvorfor en foder får dyrene. Og når det kommer til hvad skal man sige, lemmeknoglerne, som typisk også er dem, man kigger på, hvis du ikke har et helt kranie, så er det igen sådan nogle meget, meget små detaljer, som kræver, at knoglerne er rigtig godt bevaret, og at du er, at man selv er godt trænet i at se de her forskelle. Og selv der kan der jo lynhurtigt opstå en masse bias, og sådan, er du mere gedemand, end du er foremand, jamen kan man ende i en situation, hvor man måske sidder og ser nogle geder eller nogle får, som i virkeligheden ikke er der i materialet. Så det er et kæmpe problem. Og lige præcis hvor stort et problem det bliver, det kommer jeg også ind på. Det er altså ligesom, det ender jo med at blive, hvad skal man sige, humlen i mit speciale og mit videre arbejde. Lidt om uldtekstiler, fordi det er jo ligesom det, vi er interesseret i. Vi vil jo gerne vide noget mere om, hvordan man har lavet tekstiler af uld i vikingetiden. Og det er der en grund til, fordi uldtekstiler har været en massiv økonomi. Uldtekstiler har været brugt til beklædning af alt muligt slags, altså alt fra, ja, som jeg har skrevet, tøj, huer, vanter, altså hverdagsbeklædning, men det har også været højstatus beklædning. Vi har bevaret tekstiler, hvor man har syet guldtråd ind og alt muligt, altså det er både rig og fattig, der har skulle gå i de her tekstiler. Man har også skulle have mere end én beklædningsgenstand, så mængden af tekstil til beklædning har været enorm i vikingetiden. Og når vi snakker vikingetiden, så snakker vi jo ja, her i det her tilfælde, altså Sydskandinavien, det nuværende Danmark, det sydlige Norge, Syd- og Mellemsverige. Altså det er et kæmpestort område, som har haft et gigantisk behov for tekstiler. Og dertil kommer der også altså indendørs udsmykning. Vi har nogle kæmpestore gobelinger fra nogle skibsgrave i Norge. Mega store, flot udsmykket og sådan noget, det har krævet, altså hvad det har krævet af mandetimer, men også bare mængden af uld har været, ja, det må have været vanvittigt. Brugstekstiler, altså telte, teltcanvas, vadmel, altså sække, alt hvad man kan forestille sig, pudebetræk, sådan noget, den dur der, skal man også tænke på, har været lavet af uld, i hvert fald til dels af uld. Og så er der flotte gaver, det er ligesom i retning til udsmykningstekstil eller flotte beklædningsgenstande, altså gaveudveksling har også været en stor ting. Og så den helt store synder er sejldue. Sejldue er en relativt ny opfindelse i Sydskandinavien. Den kommer til herop til i 7. 8. århundrede deromkring, starten af vikingetiden. Og boomer op igennem vikingetiden fuldstændig og kommer til at spille en massiv rolle for
mængden af uld, man har behov for. Et uldsejl til et vikingskib er typisk mellem 100 og 150 kvadratmeter. Og afhængig af, hvordan man regner på, hvor mange får, der går til et uldsejl, det har noget at gøre med, hvorfor en del af ulden. Det er ikke al ulden fra et får, der kan bruge til at lave et funktionsdygtigt uldsejl. Det er måske kun en tredjedel, og hvis det skal være rigtig fint, så er det måske mindre end det. Ligger mellem, simpelthen mellem 200 og 2.000 får. 2.000 er nok lige i overkanten, men 150-200 får er ikke urealistisk til et enkelt sejl. Et sejl repræsenterer så samtidig 3 års fuldtidsarbejde alene for den person, der har siddet og vævet sejl. Det vil sige, arbejde 8 timer om dagen, 7 dage om ugen i 3 år. Det er den tid, det tager bare at væve sejl. Så skal der spændes uld. Fårene skal hyrdes og passes. Sejlet skal have tjære og sådan nogle ting. Det er et massivt, kæmpestort arbejde at lave bare et enkelt sejl. Og hvis man skal tro på de beregninger, som marinearkæologerne har lavet, jamen, så har der i årene omkring 1030, det famøse Nordsjø-imperie var på sit højeste. Der har der simpelthen i Norge og Danmark været behov for omkring 1 million kvadratmeter sejl til både, hvad skal man sige, den militære flåde, men også til altså civile fiskebåde og handelsskibe og sådan noget. Og det sætter jo et vist pres på dem, der skal producere alt det uld, der skal til. Det er klart, det er ikke 1 million kvadratmeter uldsejl, der skal laves på én gang, men der skal hele tiden laves noget. Så det kræver en kæmpe mængde råmaterialer. Og spørgsmålet er så, hvor kommer de her råmaterialer fra? De må jo komme fra får, men hvor er de får henne? Fordi når vi kigger på det materiale, jeg har haft at arbejde med, det er jo så, lad os sige, stikprøver. Ikke? Det er ikke fra et sluttet fund på den måde. Men det er ligesom stikprøver rundt omkring i Sverige, og derfor deler artsbestemmelserne sådan her. En tredjedel fra får, en tredjedel fra ged, og en tredjedel fra får og eller ged. Det er vel at mærke, når man kigger på, hvad skal man sige, morfologien af sådan forkæbe fra de her lokaliteter. Og det, hvis man er arkeolog og får stillet sådan en, hvad hedder det, planche her foran sig, og bliver bedt om at komme med sin tolkning, hvad er det, vi ser? Lad os sige, det er fra en enkelt boplads, hvor, artsfordelingen er sådan her. Jamen, så vil jeg sige, jamen det er et blandet dyrehold. Der er ikke noget særligt fokus på, om man har får eller geder. Det har nok været noget med, at man tog lidt uld fra fårene, og lidt kød og lidt mælk og sådan et hister her. Men man har ikke en indstrenget idé om, vi skal lave uld her. Vi skal lave uld, fordi vi skal lave 1 million kvadratmeter uldsejl lige om lidt til kongen. Og det er jo ligesom den teori, man som vil gå med, den tolkning af resultatet, man vil gå med. I hvert fald, hvis man kigger på dyrenes efterladenskaber. Men når man så tager de samme knogler og analyserer deres proteiner, så bliver billedet unægteligt en hel del anderledes. Lige pludselig så den tredjedel, der før bare var får, den er jo lige pludselig 3/4. Gederne er næsten ikke til at se i materialet. Der er faktisk kun 2 geder, og jeg er ikke engang 100% sikker på, at den ene af dem er en ged. Den knogle, den tand var ekstremt dårligt bevaret, så spektret blev ikke så fedt. Så måske kun én ged, og så er der de her ovis capra, altså ovicaprinerne. Igen, nogle tænder, hvor de har måske ligget lidt for dårlige omgivelser. Og så har vi sådan en lille håndfuld på 3 styk, som simpelthen ikke kan analyseres. Men lige pludselig har vi en helt anden artsfordeling. Og hvis jeg var arkeolog og kiggede på de her tal fra en eller anden boplads, jamen så vil jeg helt sikkert sige, at det er en boplads, der har, i hvert fald når det kommer til de her forgeder, har en meget ensporet strategi, der handler om at udnytte for. Geder til husbehov, det kan måske være, at man lige har haft en enkelt ged til slagtning eller sådan noget.
Men det er helt sikkert, at her der har man fokuseret på at specialisere sig i et forhold. I hvert fald relativt til GED. Og det var sådan et billede her, vi gerne ville se på en boplads, hvor man for eksempel specialiserer sig i at udvinde, hvad skal man sige, uld, at have form med det formål at gemme og bruge uld. Og de resultater her stiller jo kæmpe, kæmpe, kæmpe spørgsmålstegn. Fordi det er først nu inden for de seneste par år, at vi er begyndt at lave de her zoomsanalyser af de bogpladser, som vi har arbejdet med. Førhen, der har vi måttet arbejde med, hvad skal man sige, de osteologiske vidnesbyrd alene, altså kigget på en knogle, målt på en knogle, og sagt, det må være det ene eller det andet. Det er først nu, at vi begynder rent faktisk at lave de her, hvad skal man sige, mere objektive, mere altså mere sikre artsbestemmelser af de her dyr. Hvilket jo faktisk stiller et kæmpe stort spørgsmålstegn ved alle de analyser af får og geder, vi kender fra den danske forhistorie, eller fra, hvad skal man sige, den skandinaviske forhistorie. Og man skal jo ikke bare tro, at et får. Altså, får har jo været en kæmpe, kæmpe ressource. Hele bronzealderens økonomi er mere eller mindre bygget på ud. Det var, at vi havde at eksportere, og vi har eksporteret det i sådan en grad, at vi har fået altså guld tilbage, altså guld til vores grave og til bronzesmykkerne, sådan en kæmpe store mængder. Det er også sandsynligvis sådan noget som uld og rav, vi har brugt til at handle til alt det tin og alt det kover, vi har skulle bruge til at støbe bronze. Vi har jo ikke et gram kover eller tin i Danmark, så det har virkelig været vores valuta udadtil. Til resten af Europa, når vi skulle handle og interagere i de her store europæiske netværk i bronzealderen specifikt, og sikkert også op i jernalderen. Og det gør forhold til et helt særligt dyr i sådan dansk forhistorie, og hvad skal man sige, i sådan økonomisk sammenhæng, hvilket bare gør det endnu mere tragisk, at vi aldrig rigtig har haft ordentligt sådan fat i de der får, kvæg, at vi simpelthen ikke har kunne sige, hvad der er hvad. Og det havde aldrig kunne lade sig gøre med DNA, ikke som det er nu. Det er simpelthen for dyrt at lave de analyser. Så det er udelukkende på grund af metoder som SUMS, at vi rent faktisk kan gå ind og stille spørgsmålstegn med nogle af de her ting og undersøge det, og rent faktisk få noget brugbart data tilbage. For lige at tage et par eksempler her på falderæben på, hvor meget det her det kan betyde. Ribe, det er måske den mest vigtige handelsplads inden for det nuværende danske område overhovedet fra vikingtiden. Det er Danmarks ældste by. Den er etableret på et eller andet tidspunkt i 600-700-tallet. Og en del af den har været den her kæmpestore markedsplads, hvor vitterligt varer fra hele Europa er kommet igennem. Vi har hvalrostand og rensdyr og torsk fra Nord-Norge. Og vi har, store mængder, i virkeligheden store mængder gedeskind, faktisk, interessant nok, fra Sydeuropa, eller i hvert fald fra syd for grænsen, og der er også en masse ting, der må være kommet igennem fra Baltikum og fra Storbritannien, eller fra de britiske øer osv., men simpelthen et kæmpe stort internationalt knudepunkt i Danmark. Og når man ser på fordeling af dyr fra Ribe, så ser det jo helt horribelt ud. Det er nærmest den eneste boplads, vi har fra den her periode, hvor der er flere ovikapriner, end der er kvæg og gris. Normalt så har vi flest, altså grise og kvæg er det, vi har allermest af. Og så kommer forged på pladsen nedenunder. Men med de resultater i mente, som jeg lige har præsenteret for jer, så er den her samling af 1500 knogler, som ikke kan defineres som andet, end det må være får eller ged, den er jo for uroligende, fordi hvad er fordelingen af de 1500 knogler? Er det alle sammen gede? Er det alle sammen får? Er det half and half? Når det kommer til, hvordan vi skal tolke den her markedsplads, og i virkeligheden Ribe som en, hvad skal man sige, som en tidlig by i vikingtiden, så er det ekstremt vigtigt, at vi kan sige, hvad der er hvad. Fordi det er klart, får og geder, de ligner hinanden, hvis du stripper alt kødet væk, men på ydersiden, det ene har uld, det andet har ikke.
Gederne bruger du oftest, altså skindene til læder og sådan noget, og hornene til, til at lave kamme og sådan nogle ting af. Så en arkeologisk lokalitet, der er så vigtig som Ribe, hvor vi må antage, at får og geder også har indgået i, som en ret vigtig bestanddel af den samlede, hvad skal man sige, økonomi, så er det vildt interessant, at vi ikke har bedre data på det. Jeg mener, der sidder en masterstuderende i Aarhus og har kigget på materialet, men han har ikke publiceret sine resultater, så jeg ved ikke, hvordan det er gået. Min fornemmelse er, at jeg vil bede med, at 90% af alle de ovikapriner, der de garanteret får hele bundet. Jeg tror simpelthen ikke på, at der er, jeg tror ikke, der er særlig mange geder i materialet. Og det samme viser sig på en nordjysk boplads, der hedder Bejsebakken. Bejsebakken er, ligger oppe i Limfjorden, lige op i altså sheep country. Det hedder, det er store græsne arealer, perfekt til at holde for på. Her der har man en plads, som er, hvor Ribe var et sted, hvor man handlede, sandsynligvis også tekstiler, men altså en handelsplads. Så er Bejsebakken udpræget et sted, hvor man har produceret tekstiler. Og det er altså uldtekstiler og den slags. Ikke? Derfor er det også interessant, at artsfordelingen ser sådan her ud, når man kigger på dem. Der må være en masse får, der gemmer sig i, blandt de der ovikapriner. Men det er svært at komme med en entydig tolkning af sådan en bogplads af, eller hvad er det, de har produceret her, uden at have et klart billede af, hvad der er hvad. Vi formoder, at der er produceret tekstiler, fordi man har fundet, det her det er ikke for Bejsebakken, men det er tenvægte, man har brugt til at spænde uld med, som man har fundet i store, store, store mængder. Og så de her vævevægte fra væven, hvor man så har rent faktisk vævet uld til, den spundne uld til tekstiler. Så al logik siger, at det må være store mængder får, der er huseret op, men hvad er vores altså udgangspunkt? Vi kan jo ikke, altså god videnskab bliver ikke lavet på intuition alene, eller på min logik siger mig. Derfor er det sindssygt vigtigt, at vi får taget det seriøst og får kigget på nogle af de her pladser, og får kigget på dem med netop de her nye værktøjer, vi har fået. Nu skal jeg lige være med her. Ja. Så det var egentlig sådan det. Jeg håber, jeg ligesom har givet et indtryk af, hvad det er, de her biologiske værktøjer, de ligesom kan give os i arkeologien, og hvorfor at det i virkeligheden er så smukt en symbiose, der kan opstå imellem et arkeologisk problem, en arkeologisk tankegang og så et biologisk værktøj og et biologisk molekylærbiologisk tankegang på den anden side. Og det bringer mig egentlig lige frem til det allersidste, jeg lige vil nævne. Det er jo selvfølgelig, hvor vi skal hen fra nu af. Fordi sandt at sige, arkeologer og biologer har historisk set ikke været særlig gode til at arbejde sammen, når det kommer til stykket, slet ikke inden for de her genetik og proteinmæssige, eller er måske mindre et problem, men i hvert fald genetikmæssige sammenhæng har der været lidt ridser i lakken. Men der hvor jeg gerne så, at vi ligesom arbejdede videre og ligesom fik taget fat i nogle ting her, det er, at som jeg sagde, vi kan ikke stole på nogle af de her artsbestemmelser for at give overhovedet, der er lavet indtil for nylig faktisk. Jeg vil i hvert fald ikke sætte mine penge på det. Og det betyder jo de facto, at alt det materiale, vi har fra stenalderen, bronzealderen, jernalderen, fra det øjeblik, foråret kommer ind i starten af neolitikum, jamen så, eller vi formoder, at foråret kommer ind, det kan også være, det er en ged, så bliver vi simpelthen nødt til at kigge på det igen, fra ende til anden, se på, hvad der sker, hvad sker der over tid. Ser vi flere får i bronzealderen, end vi ser i stenalderen, det gør vi sandsynligvis, men hvad med bronze- og jernalder, der sker boom i behovet for tekstiler i jernalderen, men vi har ikke særlig meget evidens for at sige, hvad det er for en type tekstiler, altså netop fordi vi mangler de her få materialer. Og det kan jeg forhåbentlig få lov til at arbejde videre på et PhD-projekt, som hvis vi får penge, det får vi vide her i april, det er meget, meget spændende, skal jeg arbejde videre med til efteråret.
som udgangspunkt i jernalderen, men ligesom finde ud af, hvad sker der rent faktisk med de får der i jernalderen? Hvor mange af dem er der? Og spørgsmålet er også, hvor kommer fårene fra? Kan man gå ind og kigge på deres DNA og se, jamen, har der været en selektion mod forskellige farver og fenotyper, som man har været interesseret i, eller kan vi se, at der sker et eller andet, noget selektion for en større uldmængde eller en anden type uld, end lad os sige bronzealderen for eksempel. Og så til allersidst vil jeg også synes, det var super fedt, hvis vi kunne få taget hul på nogle af de her kønsbestemmelser af de her får. Fordi en ting er, at man har mange får, og vi kan sige, at det hele er får. Men for at finde ud af, hvordan strategien omkring den her produktion af uld eller hyrdning af får ligesom har været, så er det et kæmpe plus at kende kønnet på dyret. Fordi det er sådan, at for får, der giver kastrerede hanner faktisk den bedste og den største mængde uld. Så hvis vi på de her bopladser, hvor vi kunne erkende 50 får på Bejsebakken, og de alle sammen viser sig at være hanner, jamen hvis de alle sammen er dateret inden for det samme snævre tidsrum, jamen så må de have produceret uld på den plads. Fordi det er regel nummer et, hvis du gerne vil have meget uld. Det er kastrerede hanner, kastrerede hanner, kastrerede hanner. Og 50 kastrerede hanner kan ikke gå sammen uden at slå hinanden ihjel. Eller ikke kastrerede hanner kan ikke gå sammen uden at slå hinanden ihjel. Så det må i hvert fald kunne underbygge argumentationen om, at en plads skulle have produceret uld frem for kød eller mælk. Og det er nogle af de spørgsmål, som vi skal arbejde videre med, forhåbentlig over de næste 3-4 år. Og så tror jeg faktisk, at det var ordene. Det var vist også lige på slaget. Så jeg vil egentlig gerne sige tak for opmærksomheden. Jeg håber, at I synes, det var interessant. Og så lige en liste over folk, jeg skal huske at takke for at være nået dertil, hvor jeg er i dag. Så. Tak. Men mange tak for et rigtig godt foredrag og rigtig spændende. Det er bare rigtig godt at få noget arkeologi ind her om hvordan man kender får og geder fra hinanden på en ny og spændende måde, og hvilke implikationer det har for arkeologien. Det er ret godt. Nu er jo så spørgetid, så hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål, så er det nu. Ellers så har jeg også nogle spørgsmål. Jeg vil lige prøve at spørge publikum, om der er nogen, der har nogle spørgsmål. Jeg kunne da godt, for det første, tusind tak for et virkelig spændende og interessant foredrag, der sætter perspektiv på en hel masse ting. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, hvor meget samarbejde du har med vores kvarterzoologiske afdeling på Zoologisk Museum. Fordi jeg kan komme i tanke om flere projekter, der netop har kørt på noget artsbestemmelse, så ikke får geder lige specifikt, men for eksempel på køkkenmødinger, hvor der er identificeret en masse forskellige muslinger, hvor man har forsøgt at kortlægge noget diæt for mennesker i stenalderen og op igennem tiderne og sådan noget. Er det et samarbejde, I har oppe at køre, og tænker du nogle gange ud af boksen i forhold til, om det skal være får og geder alt sammen? Jeg har ikke personligt haft noget med kvartærgeologen at gøre. Jeg kender dem godt derinde, og jeg ved, at der er andre, der har noget kørende. Mit gamle museum, jeg var på Roskilde Museum før, der havde vi faktisk et samarbejde med kvartærgeologerne og nogle af genetikerne inde på geogenetik, da det hed det dengang. Om netop køkkenmødring og så videre. Men altså det er klart, at der er igen en altså kvartærgeologerne og sådan noget, er igen en kæmpe ressource, som vi som arkeologer har været simpelthen bare ikke gode nok til at tage fat på. Det er en hel diskussion i sig selv. Det kan jeg snakke om i en time, hvorfor vi ikke har det. Men i virkeligheden så kommer det ned til, at arkeologi i København er særegen i sin konservatisme og lidt har været god til at holde sig for sig selv. Men jeg ved, at vi har arbejdet meget sammen med Anne Birgitte ja, lige præcis, og Inge Bischoff. Ja. Og det gør vi sammen. Ja, så Inghoff. Ja, Inghoff, yes. Ja, Inghoff selvfølgelig.
Yes. Jamen, det er blandt andet de damer, jeg tænker på, der har lavet noget Ja. rigtig flot arbejde. Ja, jamen de er, jeg selv har haft undervisning af begge to. Det var Okay, rigtig dejligt. cool. Fordi jeg tænker, at hele den idé om at bruge proteomet frem for genomet, når man analyserer arter, det må jo åbne enormt mange døre og kunne afklare en hel masse spørgsmål. Mm. Også i andre dyregrupper end lige får og gede. Ja, helt sikkert. Altså, hvad skal vi sige? Altså, den her SUMS bliver konstant udvidet. Altså, den eneste grund til, at vi kan artsbestemme de her, eller jeg kan artsbestemme de her dyr, er jo fordi, at der er nogen, der har siddet og bygget en database, undskyld, en referencedatabase op, som jeg kan arbejde med. Og den bliver hele tiden udvidet. Jeg har ikke fulgt helt med i præcis, hvor meget den er blevet udviklet, men altså, der er rigtig, rigtig mange pattedyr, og den bliver hele tiden udviklet med fisk og fugle. Jeg mener, fisk er noget, der bliver arbejdet rigtig meget på lige nu. Nede på Max Planck, tror jeg. Okay. På at få indført en masse fisk i de her databaser. For det er, altså, fisk er nærmest et... Det er også en helt snak for sig selv, hvorfor vi ikke interesserer os for dem i arkeologien, men det er jo også igen, fordi vi ikke kan forske på dem. Det kan I måske nu. Ja, det bliver i hvert fald nemmere, og det bliver i hvert fald billigere og mere oplagt at gøre det. Ja. Ja. En anden ting, jeg tænkte på, det er, at der står en masse spektrometer på H.C. Ørsted Instituttet, det er jeg helt sikker på. Men I fravælger altså at kalibrere ind selv. Ja, altså det er... Det er i hvert fald den forklaring, jeg har fået. Det handler simpelthen om, at den, der står i Cambridge, er fuldstændig 100% dedikeret til at håndtere altså, hvad skal man sige, gamle, gamle prøver. Jeg kunne forestille mig også, at der er noget med det der med, at hvis du blander, hvis du har et massespektrometer, hvor der kommer gammelt materiale ind, og der kommer nyt materiale ind, så er der måske nogle bekymringer om kontaminering. Som, ja, okay. Som man gerne vil prøve at undgå. Det ved jeg i hvert fald er et kæmpe issue i DNA-laboratorier, okay. Hvor man har de her suicide labs, hvor du kun sekventerer et rådyr en gang, og så gør du det aldrig nogensinde igen derinde. Hvis så sikrer du dig, at der ikke er kontaminering. Jeg kan regne ud, at jeres prøve sample sizes må være enormt små. Kan I amplify dem? Altså kan I lave noget PCR-agtigt på proteinerne, så I får lavet... for forstørret mængden, I har? Altså ikke meget bekendt. Det er ikke noget, man gør med SUMS i hvert fald. Jeg ved ikke, om der sidder nogen og laver noget lignende på noget andet materiale. Men, altså, men i forhold til de her samples, jeg kørte sådan en Bradford assay på nogle af mine samples, og jeg fandt altså, bunkevis af kollagen. Så vi er ikke... Det er ikke, okay, det er, så simpelthen ikke nødvendigt. Det er ikke på noget af det, jeg arbejder med. Jeg kunne forestille mig, at der sikkert sidder nogle folk, som arbejder med noget meget gammelt materiale, som nok rigtig gerne ville have amplificeret deres samples. Men jeg er ikke sikker på, at det er noget, man... Jeg er ikke lige stødt på det. Nej, okay. Nej, men det ligger heller ikke lige så åbenlyst i kortet, at gøre det, som det gør det med DNA, som er selvreplikerende. Men det er bare fordi, inde i mit hoved tænker jeg, så kan det vel også bruges som forensic evidence. Mm. Men det kræver jo så, at man har nogle samples, der er store nok, til man kan få dem ud på massespektrometeret, så man kan se, hvad vi har fat i. Ikke? Ja, men altså, hvis du finder på en metode til det, så tror jeg, der er en Nobelpris til dig. Ja, jo, nu skal jeg lige på pension først. Nå ja. Super. Arne, din tur. Tak for det. Det var nogle gode spørgsmål. Det var lige nogle arkeologi-givet for ulsejl spørgsmål. Hvad ved man allerede nu om, nu snakkede noget om, at man havde haft den her uldproduktion, som havde været meget vigtig i lang tid faktisk. Så har der nogensinde været forskellige forhold mellem geder og får? Har der nogensinde været grund til, at der var flere geder, end der har været får? Det er der helt sikkert. Det er ikke noget, vi kan se sådan synderligt meget heroppe i Sydskandinavien, fordi der kommer får og geder kommer sådan ind nogenlunde på samme tid. Og så har vi igen det problem med, at vi har svært ved at se forskel på dem. Men hvis du går til,
Sådan steder som altså Middelhavsområdet, hvor man meget, meget tidligt har skriftlige kilder, der er det helt sikkert, der kan vi rent faktisk læse på de her sten, eller de her lineære B-tablets, som de smider rundt til højre og venstre åbenbart, at i hvert fald på de minoiske paladser, der har man helt 100 gået specifikt efter at have et hold får, som er nærmest kun dedikeret til at lave uld. Og lige så snart de er færdige med at lave uld, så bliver de slagtet. Og så har man geder, hvor de nærmest kun bliver holdt med det ene formål, at bruge, hvad skal man sige, kødet og lave skinnet til læder. Så der har vi sådan et sted, hvor man ligesom kan sige, jamen der er der rent faktisk et forhold imellem dem. Problemet er jo, at vi har meget få mennesker at spørge til råds i arkeologien. De er enten døde, eller også kan ikke skrive, eller efterladt sig, skriftlige vidnesbyrd. Og så bliver det lidt sværere at svare på, men altså, der er jo nogle steder i verden, hvor man ikke har haft særlig mange får tilgængeligt. Altså, det er jo sådan steder i Mellemøsten, og fåret kommer så fra Mellemøsten oprindeligt, fra europæisk mouflon, der kommer dernede fra. Men hvor man traditionelt har flere geder, og der kan man jo se, at de har brugt dem til skind, kød, mælk, pakdyr osv. Jeg ved ikke, besvarer det dit spørgsmål? Ja, det er jo meget fint. Så var det, du sagde, at det her uldsejl, de kom jo ind der i det 7. til 8. århundrede eller sådan noget. Mm. Hvor kommer de fra? Sådan, er det noget, der opstår det her i Skandinavien, den metode, eller er det noget, der kommer et andet sted fra? Jamen, det er noget, som jeg også rører en lille smule ved i mit speciale, men det er jo en super interessant diskussion, fordi i England, der har man uldsejl, eller i hvert fald sejl, meget før. Der er den her berømte Sutton Hoo bådgrav, som der også lige har lavet en Netflix-film om, som er fra nogle århundreder inden sejlet kommer til Sydskandinavien, og den har været udstyret med mast, og hvis der er mast, så må der være sejl. Romerne har haft sejl i altså århundreder inden sejlet kommer herop til. Og det interessante er, at det er begge to kulturer, som vi har haft altså kontakt med, så det er meget usandsynligt, at man ikke har kendt til sejlet i Sydskandinavien. Man har simpelthen bare ikke, man har ikke besluttet sig for at bruge det, enten fordi man ikke har haft behov for på den måde at krydse stort åbent vand, hvor det er praktisk at have et sejl, eller også så har man bare, det har måske været et bevidst fravalg. Noget af det, der er interessant med det tidspunkt, sejlet dukker op på, er også, at det dukker op på et tidspunkt, hvor landet lige pludselig bliver, altså så småt begynder at blive minde om det der vikingtids Danmark med Danmark og Norge samlet under samlet fane og sådan noget. Så det, der bliver diskuteret, det er, om i virkeligheden sejlet opstår ud af det blå, sådan lidt som en statusmarkør. Den ene høvding ligesom skal sige, nu skal jeg vise, hvor stor og stærk jeg er. Prøv at se, jeg kan lave en flåde med 50 skibe og 50 sejl. Prøv at se, hvor mange får jeg råder over, hvor mange mennesker jeg råder over, der kan sidde og lave det her for mig. Fordi det er jo trods alt et fuldtidsarbejde at væve sådan et sejl der. Og cirka samtidig med at sejlet dukker op, er det, at man begynder at se de her strømninger hen imod Danmark bliver organiseret i små kongedømmer osv. Det er en teori. Jeg ved ikke, om den er specielt god, men det er den bedste forklaring, jeg har. Fordi altså, man har kendt til sejlet, og man har besluttet sig for ikke at bruge det. Eller i hvert fald har man ikke haft et behov for det. Så jeg tror, det er ikke en dum forklaring, at det lige pludselig bliver sådan et større politisk markør eller statusmarkør på det her tidspunkt. Det er så som en opfølgning på det spørgsmål egentlig. Hvis man nu kigger uden for Skandinavien, så er de der vikinger jo bosat sig ret mange forskellige steder. Tror du ud fra din foregivede undersøgelser, man vil måske kunne se, at nogle af de her steder, hvis der kommer nogle vikinger og bosætter sig, så lige pludselig så kommer der en masse får? Helt sikkert. Altså det har jeg selv siddet og brygget en lille smule på, lige siden jeg fik at vide, at mit potentielle PhD-projekt kom til at involvere en lille smule DNA.
Jeg har helt sikkert tænkt tanken, at jamen, hvis du tager på summer raid fra Ribe og slår dig ned i hvor end de nu er kommet hen, et eller andet sted over på østkysten i England, jamen du har haft altså du har sikkert haft form med, altså på både den er de er praktiske at have med på sådan en vikingskib der, fordi de fylder ikke så meget, og de er relativt nemme at have med at gøre, og når du kommer over og skal sætte din lejr op, jamen så har du kød med, du har mælk med, du kan da hvad hedder det, du kan da klippe dem og lave dem til garn, til uld, til reparationer og så videre. Så jeg tror helt sikkert, de har haft forerne med, og det har jeg også en formodning om, at det vil man kunne se i den lokale genetik, hvis man nu for eksempel tog udgangspunkt i nogle af de her, hvad hedder det, vikingtidsbebyggelser i sådan et sted som England, for eksempel. Det kunne også være, ja, hvor end vikingen nu er kommet frem, jeg er ret sikker på, at du vil kunne se det i deres, i forens genetik, på den ene eller anden måde. Jo, det var et godt svar. Er der nogen andre, der har nogle spørgsmål, måske? Ellers så kan jeg tage flere, som altid. Ja, altså du er der andre grunde til, at det er vigtigt at kunne kende forskel på de her får og geder? Nu handler det meget om uldsejl og uldproduktion. Men er der andre grunde til, at det er så altså vigtigt at kunne kende forskel på de her? Altså ja, altså man kan sige, at den primære forskel på en får og en ged er jo den ene producerer uld, den anden gør ikke. Men hvis man ser bort fra det, så er det vigtigt at have for øje, og det tror jeg er noget, man ikke, i hvert fald vi som arkeologer, ikke rigtig tænker over, at ud over får og geder, de er to vidt forskellige, giver to vidt forskellige produkter, så der er også to dyr, der har altså vidt forskellige, hvad hedder det, hvad skal man sige, adfærdsmønstre og vidt forskellige behov, hvor får de her meget, hvad skal man sige, tryghedsskabende dyr, der går i store flokke og let at skræmme og så videre. Omvendt så er gederne, de er lidt mere sådan alene og lidt mere modige, og en ged går gerne rigtig, rigtig langt for at komme hen til godt mad. Geden er åbenbart kræsen, kunne jeg læse mig til under min speciale. Det havde jeg alligevel ikke forestillet. Og det sætter det sætter nogle begrænsninger for, hvordan du kan holde dyr. Hvad er det for et landskab, du kan have får i kontra en ged? Et får har det rigtig godt på en stor græsmark. En ged har det rigtig godt i en tæt skov. Og det betyder, at der opstår et samspil imellem, hvad skal man sige, dyreholdet og så den, hvad skal man sige, det omkringliggende landskab, som de her dyr, de eksisterer i, sameksisterer med mennesker. Og i den her samme eksistens, så kommer der nødvendigvis også ske nogle indgreb i det omkringliggende landskab. Så udover at det at kunne kende forskel på, om det ene er til uldproduktion, og det andet er til kødproduktion, så når vi diskuterer landskabsudnyttelse, jordbrugsstrategier osv., jamen, så er det heller ikke helt irrelevant at stille spørgsmål til, hvad er det rent faktisk for nogle dyr, der så har gået rundt og bevæget sig inden for det her økosystem. Og det er i sig selv interessant, når det kommer til spørgsmålet om skibssejl. Fordi vi har ikke nogen sejlfragmenter bevaret. Vi aner faktisk ikke, hvad sejl de har været lavet af. Vi formoder, at det har været uld, fordi man har lavet eksperimenter med sejl og uld, og fundet ud af, at skibene sejler pissegodt. Og det er rigtig smart at have et sejl af uld, når du sejler rundt i Nordeuropa, fordi vejret er koldt, vejret er nederen. Hvis du havde et sejl lavet af hamp, eller hamp og hør, så vil de rådne i løbet af ingen tid. De kan ikke tåle, at solen skinner på dem. Og det er jo ligesom, det diskussionen går på, om sejlen har været lavet af hør eller hamp, eller hør, primært tror jeg nok, og så ud. Og de her landskaber, hvor høre og sådan noget, det skal gro i, er også noget, vi skal arbejde med og se, hvad er det rent faktisk for nogle hvad skal man sige, økologiske nischer og sådan noget, som de her jernalders
bopladsen, de ligger i, hvordan ser landskabet ud, og er der et samspil mellem det og så dyrehold, og det er der højst sandsynligt, fordi altså, dyr kan jo ikke leve under alle forudsætninger, eller under alle omstændigheder. Ja, fordi det hænger jo meget godt sammen med det, du sagde før, hvor du sagde, at de fårene og gederne, de kommer godt nok fra Mellemøsten, men de har ikke haft dem i lige så store forhold, som vi har, de har formentlig har haft dem heroppe, så det har måske været et bedre sted, et bedre landskab til at have måske får. Mm. Ja, og i virkeligheden, så er der så er det jo også et spørgsmål om, hvor mange geder har der rent faktisk været. Der sidder en PhD i England, der lige har publiceret sin PhD her for ikke lang tid siden, og hun argumenterer for, at geden har været nærmest ikke eksisterende i England. Simpelthen været et eksotisk dyr på de breddegrader. Og når man kigger på de resultater, jeg har hævet ud af mine 35 samples, jamen, så kan jeg jo se det samme billede, at geden er jo faktisk relativt sjældent. Og det kan man jo så begynde at diskutere, hvad er det så? Hvorfor er geden lige pludselig sådan et eksotisk dyr? Ikke? Hvor kommer den tanke ind? Ikke?